skal lige lære dig noget. Hvis du føler, at din hest har brug for meget lange tøjler, når du kommer. Det er det, man normalt tøjler. Hvis du så siger, at den har brug for lange. Ja, godt er den første. Hvis du så synes det, så slipper du med den ene hånd, og lader den løbe ud mellem fingrene på den anden. Ja. Og så gør du sådan der. Så har du bare tøjler igen med det samme, så kan du begynde at styre. For det der med at lande, hvorfor ikke? Ja. Du har ikke at styre. Og du har simpelthen ikke styrket nok i dine ben til at holde på plads. Så du er nødt til at bruge noget andet. Prøv igen. Lad være med at lave de lange tøjler, når du lander. Ja. Hvis du har brug for det, så gør du med den ene hånd, og kører med den anden. Ja. Ikke begge hænder. Jeg håber, det giver mening. Jo, det gør det.